kæft, mand! Åh! Jeg kan ikke gjøre dette når jeg blir gammel. Da kommer jeg til å kvelle i torvet her med en gang. Sett det! Kom igjen! Kom! Yes! Nei! Ja! Det tog den ellers. Så i hovedet. Kast det ud. Til sidst skifter Audun skumfluen ud med en streamer. Og et enkelt misset hug senere bliver forbandelsen endelig brudt. Ja. Nå bytta jeg til, nå har vi kjørt poppere litt lenge, og så bytta jeg til en litt fortynga rødlig flue. Fiska helt i utkanten av den store steinen der, og den tok altså! Se på den! Se på den! Ah! Ai, jeg må ha hoven. Det er en drømmefisk! Fisk altså. Ai, for en fisk. Ja! Se på den. Vi må gå ned i vannkanten. Sånn. Yes! Nei. Der. Gi meg 10 sekunder. 1. Der var den etter. 10 sekunder. 10 sekunder. 10 sekunder! Dette er helt utrolig, altså. Det er jo... De har preferanser for stein. De liker stein. Ja da. Hvert af døgnets 2 tidevandsskift bringer friske fisk op i floden. Under de tidevandsskift, der indtræffer i perioder med højeste højvande eller ovenpå en god mængde nedbør, kan elven virkelig få en saltvandsindsprøjtning i form af hundredvis af friske, blanke fjeldørreder. De spreder sig som regel hurtigt ud over elvens mange standpladser, og er vandstanden lav, kan det også ske, at de må klumpe sig sammen og vente på mere vand. Det kan i perioder betyde næsten overvældende koncentrationer. Ved et stort vandfald finder vi, hvad der nærmest ligner en lille rende i klippen. Den fungerer som naturlig laksetrappe for de ørreder, der er målrettet nok til at prøve lykken, selvom det ikke er nogen helt let opgave. Vi sniger os forsigtigt op til den lille kanal med kameraet og bliver vidner til et fantastisk syn. De fleste fisk lykkedes ikke, men vi kan se, at enkelte er heldige at komme hele vejen. Resten venter, til regnen sætter ind, og vandet begynder at stige. Færre fisk og blå himmel med høj sol gør fiskeriet lidt sværere midt på dagen. Men med en lille streamer går det endda. Det er ikke stor fisk, men stor nok til, at jeg må løbe efter den,
for ikke at få slidt linen over på en sten midt i elven. Skønt nok i det her lys. Ej, for satan. Den første smuttede, men El Coco finder hurtigt melodien. Ved et stryg som dette, hvor fiskene ofte står midt i strømmen over forholdsvis lavt vand, er det vigtigt at nærme sig elven forsigtigt. Men så kan man til gengæld være heldig og kunne plukke adskillige fine fisk inden for kort tid ved at svinge en streamer eller en skumflue over pladsen. Wow. Har vi noget fisk ud? Ja. Hvor er det vildt.